Så er vi klar til en omgang held på dåse igen. Vi skal have fyldt mappen op, inden VM er slut. En stor jagt. Vi skal have åbnet nogle kort i dag. Jeg tænker, at vi tager sådan en tinbox, som er lidt åben allerede, kan jeg se. Og så har vi sådan 4 premium pakker. Dem tror jeg, dem tager vi et kig på. Og til sidst, som altid, så er der en giveaway til sidst i videoen. Dubletterne, dem har jeg ikke noget at bruge til. Dem sender vi videre til nogle af jer, der måske mangler noget af det. Starter med den her boks. Ser vi har spændende ting hernede i. Det starter ret vildt. Nu skal I bare se her. Golden Baller Vinicius Junior. Mega fedt, mega fedt. Så har vi et kort mere her. Det er noget coins. Den vej. Så har vi nogle limited edition kort. Vi har Xavi Simons. Granit Xhaka. Mbappé. Det er sgu da meget fedt. Inde i sådan en boks, så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pakker kort. Den fyrer vi lige af en efter en. 8 kort i hver pakke. Så har vi her Argentinas kort, hvis man kan sige det sådan. Så har vi et icon. Smoldordovs. Et eller andet. Det kan jeg sgu. Så har vi ellers Alexander Isak. Det er sgu da ret bladet. Bum. Brahim Diaz. Det er også mega fedt. Simon Adengla. Nu har vi jo set Superligaen, der var en kat. Tyler Adams. Fedt, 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 fedt. Første pakke, næste pakke. Det var meget fedt. Unai Simon. Der er nogle fede kort her i. Det er fede kort. Så har vi her Mendy. S. Soyunchi. Jeg ved sgu ikke. Oui. Subimendi. Zakaria. Og pakke nummer 2. Pakke nummer 3. Ingen kortet. Icon med Luka Modric. Ja. Så har vi ham igen. Marcus Thuram. Fed spiller. Daniel Munoz. Han er også meget fed. Så har vi Portugal. Logokortet. Raúl Jiménez. Og Mexico. Lee. Kamara. Hansen rykker han ikke lige op med. Nej, det var Middlesbrough, han var for, tror jeg. Og så har vi en til med Lautaro Martinez. Okay kort her. Nu har vi Marcus Rashford. Goal Machine kort. Fedt. Et Master Rookie med Nick Woltemade. Det er da også rimelig blæret. Nu er vi jo danskere. Så har vi også lige en. Fedt. Pacho, han er også meget blæret. Darwin Nunez. Hvor pokker han ryger hen. Han er jo helt færdig nede i. Ja, nede i sandkassen. Bum. Det undrer mig. Darwin Nunez. Sådan noget som Milan eller den stil.
Det jeg godt forestille mig. Hvor tror du, han rører hen? Jeg tror faktisk, han rører til Milan. Hvad har vi her? Ait Nouri. Sanabria. Hinkapi. Han er også fed. Der er en kat, der snart skal skydes. Yes, videre. De Kuiper, han er også rimelig glad, synes jeg. Nicolas Pepe gør det faktisk ganske udmærket i Villarreal. Hvad har vi så? Specialkort. Med Huijsen. Fedt. Hakimi. Icon. Fedt. Polo. Trossard. Stanisic. Guardiol igen. Rodrigo de Paul. Han er også meget fed. Der kommer nogle fede kort lige nu. Næste pakke. Så starter vi ud med Nicolas Jackson. Goal Machine. Goal Machine har været over ham i den her sæson. Kusanov. Faktisk også en ret fed forsvarsspiller, synes jeg. Okay, den her den er også bedre. Nu er vi jo også igen danskere, så det er også mega fedt. Andreas Christensen. Ikke måske så meget med til VM, men det behøver vi ikke snakke om. Så har vi Zielinski. Bum. En Rama, som egentlig heller ikke er udtaget til VM. Nej, Simon, ham fik vi også i et fedt specialkort før. Sådan. Så har vi de her premium pakker. 4 styk. Dem åbner vi også lige. Det er også stille. Så overlever vi begge to. Yes. Okay, 4 pakker med premium kort. Lad os kigge. Premium pakker hedder det. Portugal, den synes jeg faktisk, vi lige havde fået lige før. Marcus Rashford, ham har vi også stødt på lige for lidt siden. Kammerlinga. Andrew Robertson. Conceição, ham synes jeg faktisk også, han er ret fed spiller. Ham er der fart på. Isaac Hien. Enzo Fernandez, han er også fed. Det er helt sikkert. Stupinan. Unai Simon, synes jeg også lige stødt på lige for lidt siden. England, halløjet igen. Leroy. Så kat nummer 2. Leroy Sané. Xavi Simons, Master Rookie Kort. Julian Alvarez. Konrad Laimer. Bum. Og Alisson. Igen. Det er okay fed kort. Hvad man køber kat, de lever fandme i 16 år. Frankrig, Qatar, Koulibaly, Minamino, Arisota, Isaac Hien igen, Bruno Guimaraes, Isal Soli, han er fed. Anthony Robinson. Han er også bare løb. Fedt. Sidste pakke i den her omgang. Canada-kort. Okay. Det er fedt. Enzo Fernandez specialkort. Balogun. Edpakker, der kommer her, for nu har vi Joao Neves, Master Rookie. Det er fandme også blevet. Og fint her. Hvem kan ikke lide ham? Glem det. Nej, hey. Farvel du. Det er no-go. Bum. En Sakir, ham har vi også lige stødt på, kan jeg huske. Bum. Det var alle de pakker for den her gang.
der var sgu da også lige lidt fedt imellem, var. Men det er sådan, at nogle gange, så kommer jeg nok også til at åbne lidt forud, når man bare sidder lidt for sig selv. Det er lidt svært ikke at styre det lort der, ikke? Så der havde jeg faktisk fået Vinicius Golden Baller kortet. Så det er faktisk en duplet. Så jeg tænker, at det smider vi den her pulje den her gang. Og så tror jeg egentlig også, vi tager Marcus Rashford. Det får der også 2 af, så han ryger også med i puljen. Marcus Rashford, Vinicius. Det er sgu da 2 ret fede kort, hva'? Dem sender vi videre. Lautaro Martinez, han var også med. Så ja, 2 gange. Så ham sender vi også et stykke videre. Så tager vi lige lidt flere fra dubletkassen her. Hvad har vi her? Goretzka, Stanisic. Bum, bum, bum. Der har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Almindelige kort. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dreambox kort. Nej, 11, 12, 13, 14, 15. 15 Dreambox kort vi også lige smidt oveni. Okay, 15 Dreambox kort. Lidt til samlemappen. Og så de her 3 fede nogle, vi har her. Helt sikkert Vinicius. Mega bladet. Skal du være med i konkurrencen om at vinde de her kort, så skal du abonnere på kanalen, like den her video, og så skal du give dit bud på i kommentarfeltet, hvem du tror, der bliver topscorer til VM. Så om en uge eller 2, så trækker jeg en vinder, skriver til personen, beder om en adresse, sender skidtet afsted til dig. Det koster ikke noget som helst. Abonner på kanalen, like videoen og skriv, hvem du tror, der bliver topscorer. Så er du med i konkurrencen om at vinde de her kort. Blandt andet Vinicius, Golden Baller og Marcus Rashford. Det er da mega fedt. Vi ses næste gang.